Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. Vi har hver dag i butikken i Skanderborg fingrene i symaskiner og overlockere. Og mange gange står vi og sælger stof til en kunde, og så kommer spørgsmålet, hvilken nål skal jeg bruge til det her stof? Og det er faktisk rigtig vigtigt, at du bruger den rigtige symaskinenål, når du syr. Uanset om det er på overlockeren, på symaskinen eller på din broderimaskine. Vi har Smeds nåle i Stof & Sy, og Smeds nåle har et rigtig fint sortiment af nåle, og de har lavet en fin oversigt over nålene. Nålene, som I kender med flad kolbe og passer jo til maskiner, jeg vil sige op til 40-50 år tilbage, de har nu en farveangivelse. Så de har en farve her for oven, som angiver, hvilken type nål, om det er en jersey eller en jeans, eller hvad det er for en nål. Og så har de en farve her forneden, som angiver, hvor tyk nålen er. Og det er en stor hjælp, fordi det er svært, når vi har haft nålen ude af pakken, at huske, hvor var det, den hørte til, og hvad størrelse er. Jeg kan i hvert fald ikke se mere de små tal, der står på kolben. Men nu vil jeg lave en gennemgang af de forskellige symaskinenåle, som passer til symaskiner, overlocker, cover stitch og broderimaskiner. Vi starter med Smeds universalnålen. Universalnålen er den, vi kalder allround, men det er jo selvfølgelig ikke den, vi skal bruge til alle materialer. Den har en almindelig spids, nålespids, og den findes i forskellige størrelser. Så universalnålen bruger vi til vævede stoffer i forskellige grovheder. Det kan være fra patchworkstof, det kan være for, det kan være over her i en kraftig hør. Og vi har universalnålen i 70, 80 og 90. Et lille tal betyder en tynd nålespids, så de bliver altså efterhånden tykkere. Og man kan få en sammenpak, hvor man har en blanding af de her universalnåle. Så universalnålen er den, vi bruger til vævede stoffer. Så hvis man skal i en rigtig kraftig sag, som ofte er med cowboystof, så er der det, der hedder en jeansnål. Jeansnålen er lavet i et kraftigere stål og i en tykkere størrelse. Så der har vi altså en størrelse, der hedder 90, 100 og 110. Og der er vi altså oppe i en rigtig kraftig base her. Så den er til de kraftige stoffer og er stærkere i selve nålen. I universalnålsfamilien er der kommet et forholdsvis nyt medlem, og det er superuniversalnålen. Og hvad kan den så? Superuniversalnålen, den er teflonbelagt. For det første så er nålen helt sort, og den er simpelthen teflonbelagt, så den glider godt ned igennem materialer, der klister. Det kunne for eksempel være sådan noget beklædningsskin, sådan noget tynd, ligesom handskeskin eller de her kunstige skintyper. Jamen, der bliver nålen ikke forsinket i at komme ned igennem stoffet, så vi taber ikke nogen sting, når vi syr med superuniversalnålen. Eller for eksempel, når jeg syr lynlås på, så ynder jeg at tape lynlåsen fast med Wonder Tape, lige sætter på bagsiden og trykker lynlåsen på plads, og det er jo også et lag klister, som nålen skal ned igennem. Og der giver superuniversalnålen også et frit løb til, at nålen ikke hænger fast i noget. Eller for eksempel, når jeg broderer på min broderimaskine, jamen så ynder jeg at bruge noget Aquamatic Plus til at spænde op i. Det er altså også et selvklæbende lag, som igen nålen skal rigtig mange gange igennem. Og igen superuniversal nålen, fordi den er teflonbelagt, så hænger den ikke fast i klisteret. Den findes i, hos os i størrelse 80 og 90, så der er to tykkelser. Og spidsen er som en universal nål, almindelig spids, nålespids. Jeg tror, I alle sammen har prøvet at få sådan et resultat, hvor man har den forkerte nål i. Det ser forfærdeligt ud, hvis en nål enten er dubbet eller er for tyk. Man kan altid tjekke sin nål ved lige at stikke den ned i en nylonstrømpe og se, om der er noget, der følger med tilbage. På den måde ved man, om nålen er frisk i spidsen. Men det er jo selvfølgelig også vigtigt, at det er den rigtige type nål. Og her i sådan en tynd satin, jamen det er virkelig afslørende, hvis man har for tyk en nål i, så får man de der riller ud for hver sten. Og det er absolut ikke kønt, og det er ikke flot i det sidste ende at få et resultat, som både rynker og trækker tråde ud. Så når vi er i de her helt tynde, fint vævede silker og satinger, for viskoser, som er meget, meget tæt vævet,
så er det godt at bruge mikrotekstnålen. Mikrotekstnålen har en sylespids spids. Altså en spids, der er endnu mere spids end på universalnålen. Og den bryder altså fint ned imellem de her tætvævede fine stoffer. Og der kan vi altså komme helt ned i en størrelse 60, og der er 70 og 80. Så en ultra tynd nål. Husk, hvis I har symaskiner med nåletråder på, så når man har 60 af nålen i, så kan man ikke bruge nåletråden. Og det er jo selvfølgelig lidt ærgerligt, for det er næsten der, vi har allermest brug for den. Så et lille fif er, når man sætter en 60'er nål i, så inden du monterer nålen i symaskinen, så tråder du nålen, og så sætter du nålen på plads i symaskinen. Det er meget nemmere at tråde en nål ude i fingrene, inden den kommer ind på plads i symaskinen. Mens vi er ved nåle til de vævede stoffer, så skal vi huske topstitchnålen. Topstitchnålen har et rigtig stort øje, og det er et øje, som hvis I kan huske musen i Askepot, hvor den sætter hånden ind igennem og trækker tråden igennem, så stort et øje har vi på topstitchnålen. Og det kan vi blandt andet få glæde af, når vi skal lave effekter her med metaltråd eller kraftig bomuldstråd for eksempel. Så bliver tråden ikke slidt over. Jeg tror mange af jer har prøvet at eksperimentere med metaltråd, og man syr bare et lille stykke, og så springer tråden. Og det er simpelthen, fordi nålen bliver slidt over i nåleøjet. Så topstitchnålen, der er der et stort hul, der giver god plads til tråden. Og den har vi altså glæde af til for eksempel metaltråd. Og det er både på symaskinen, og det er også når jeg broderer og vil have effekter med metaltråd i mine broderier, så har jeg også topstitchnålen i. På broderimaskinen kan man eventuelt sætte farten lidt ned, så ikke der er så stor friktion på tråden. Det giver også lige en ekstra hjælp. Den er også rigtig god til de her flok-tråde, eller bulky-tråde er det her, med flere farvede. Det er de her filament-tråde, som også er ret fyldige, og de glider også fint igennem nåleøjene på topstitchnålene. Så det er altså både på symaskinen og overlockeren og broderimaskinen. Også for eksempel, hvis du skal have de kraftige sømme her på cowboytøj, jamen der bruger vi denimtråden, og det er en kraftig tråd, så der skal være god plads, og derfor er den i topstitchnålen i 80 og 90, så den kan tåle sådan en kraftig søm her. Så kommer vi lidt mere ind på specialnålene, og det kunne for eksempel være kvildenålen her. Kvildenålen er tænkt til tykke kvildearbejder. Her er kolben faktisk lidt kortere end på en almindelig symaskinenål. Den findes i størrelserne fra 75 til 90, og altså velegnet til, når der er noget, der er fyldigt. Det her lag er jo meget tykkere end en almindelig stoflag, så nålens kolbe må ikke ramme tykkelsen af stoffet, og derfor er den kortere på kviltenålen. Så den er tænkt til kviltning. Så har vi også en lædernål. Og det er simpelthen en lædernål, som har en trekantet spids. Her har vi slippet nålespidsen som en kniv med tre blade. Og det er velegnet, når vi syr i beklædningsskind og kraftigere skind til tasker og punge og nøgleringer osv. Og den findes i størrelserne fra 80, 90 og op i 100. Med en meget kraftig nål, som skærer hul i materialet, så man skal ikke komme til at bruge skindnålen til andre materialer end skind. Så springer vi over i et andet materiale, nemlig jersey. Og jersey, strik, interlock, badedragtstof, det har mange navne. Og det, der kendetegner det, det er, at det er strikket masker. Altså stof, der er super elastisk og har små, fine masker, ligesom vi har strikket det med en strikkepind. Der er det altså vigtigt, at vi bruger den rigtige nål. Og når vi snakker jersey, så findes det selvfølgelig også i mange tykkelser og mange udformninger. Den klassiske jersey-nål, det er denne her, som har betegnelsen suk, og det er fordi, den har et kuglerund spids, det vil sige, at den har ikke en sylespids som de andre nåle, vi har været igennem. Ballpoint eller kuglerund spids bryder ned igennem maskerne på stoffet og skærer ikke noget over, så vi undgår at få stof, der løber i brug, altså at maskerne render, ligesom I kender det fra et strikketøj. Jersey-nålen kan bruges i symaskinen og i overlockeren.
Og her er det en 70'er, fordi her har jeg et stykke bomuldsjersey, som vi kender det fra for eksempel mange børneprint og leggings og t-shirts, og det kan også være viskose og polyestermaterialer. Men det er den tynde afdeling af jersey, og der er det en 70'erne, man bruger. Så er der den lidt kraftigere udgave, når vi snakker isoli, jogging, interlock, fleece, altså kraftigere strik og isoli typer. Der skal vi over i en 90'er-nål i jersey. Og her kan vi bruge den i symaskinen og i overlockeren. Så er der også et forholdsvis nyt bekendtskab, og det er en super stretch-nål. Man kan godt opleve, at man taber sting, selv hvis man har en jersey-nål i nogle materialer. Og der er altså nogle elastiske materialer. De er så elastiske. Og jeg kalder det trampolineffekten. Det er ligesom om, når nålen bryder ned igennem, jamen så bæv, siger det. Det gør det ikke, men fornemmelsen er der. Og det betyder, at stoffet følger med jersey-nålen op igen. Og der er super stretch-nålen designet til de her super elastiske stoffer. Altså der, hvor man får problemer med, at man alligevel vil tabe sting med jersey-nålen, der skal du have en super stretch-nål i. Den findes i 75, og den er ikke tykkere. Det er oftest tynde materialer, der har den der meget elastiske trampolin-effekt. Så er det også kopperstingsmaskinerne, vi bruger. Og der bruger jeg denne her EL-nål. Det er en 90'er, og det er ret vigtigt, at man bruger 90'er-nål til sin kopperstingsmaskine. De skal være en stabil nål, som ikke må bøje, så kan man tabe sting, og det er ret fatalt på en kopperstingsmaskine at tabe et sting. Så denne her 90'er-nål er især også god til kopperstings. Så er der tvillingenålene, og de findes i forskellige udformninger. Tvillingenålene bruger vi jo på symaskinen. Vi bruger dem oftest til oplægning i jersey, hvor vi har denne her fine bagside. Og lidt nullermænd, kan jeg se. Jerseynålen findes i forskellige bredder i tvillinge. Den er i 2,5 mm afstand, og den er i 4 mm afstand. Og denne her er altså beregnet til jersey. Så findes den også til fast stof, hvor den findes op i 6 og 8 mm. Der skal man være ops på, om sin maskine, symaskine kan køre med de her brede nåle. Det er vigtigt, man har op til 9 mm stingbredde, når man kører med de brede. Men tvillingenålen er jo sjove også at lave effekter med på symaskinen. Mønstersømmene bliver mega flotte, når man bruger tvillingenåle. Og de kan også kombineres ind i broderimaskiner med nogle specielle broderier, hvor man broderer med tvillingenåle. Husk, at I på jeres symaskine måske har en indstilling, der kan hjælpe jer til at bruge tvillingenålen rigtigt og undgå at ødelægge den. Det var en gennemgang af nogle af de nåle, vi bruger meget her i Stof & Sy. Det er vigtigt at skifte din nål. Det betyder så meget for dit resultat. Du bruger tid og penge på at sy, så skal det også blive ordentligt, og det har nålen rigtig stor betydning. Kunne du tænke dig sådan en oversigt over smætsnålene, sådan en lille guide, så man kan kende farverne? Så send en mail til info@stofogsy.dk og bed om en nåleoversigt, så mailer vi den til dig. Rigtig god fornøjelse med alle jeres syprojekter.